Jeppe, sidste kamp på Nature Energy Park, i hvert fald i den her omgang her. Hvordan har du det lige nu? Jeg er meget rørt. Det har været, ja, det har været nogle lange uger, synes jeg, op til det her, at man har lige scoret ind den sidste kamp, og så stå i det, alt i rakken, alt omkring det, ja. Føles jo virkelig, at det kan ske for en person, og så ja, at det for mig, det betyder rigtig meget. Vi skal nok komme lidt mere ind på det, men hvis vi lige skal vinde kampen også, vi kommer bagud, men for at vente det hele, hvad betyder det, at det også lige med en sejr, I slutter af her? Jamen det betyder for det første, at vi kunne lave en fest, så det ikke blev en fuser, og det var dejligt. Endnu en gang mange mennesker på stadion, det har vi lidt formået at have hele sæsonen. Stor cadeau til alle rundt omkring OB omkring det. Så det er dejligt at kunne give dem noget at juble over, og også holde liv i det. Nu har vi sat lidt pres på i forhold til, at vi så gerne vil kunne have en kamp, vi kan afgøre det ved i næste uge. For det betyder rigtig meget for os. Så ja, fedt. Et comeback også, det giver lidt ekstra. Efter kampen, der står du længe nede ved fansene og får også lov til at sige dit sidste farvel. Hvordan var hele den oplevelse? Ja, det var specielt. Jeg havde aftalt med dem dernede inden, at jeg godt lige ville have et par ord. Jeg synes, det er på sin plads også at give noget tilbage og at vise sin anerkendelse til nogle folk, der har givet mig så meget, især de sidste par uger. Især det sidste halve år, synes jeg har været ret specielt for mit vedkommende, så på en eller anden måde at kunne give det ansigt til ansigt. I stedet for gennem et kamera, som det jo nogle gange bliver, som jo også er okay, men jeg synes, det var på sin plads at give noget ansigt til ansigt også. Der var over 13.000 tilskuere, der var mødt ind i dag. Hvordan var det at spille foran? Jamen, det er fantastisk, og igen, det er jo ikke fordi, vi har leveret det ene store resultat efter det andet, så det, at der kan være så mange på stadion, det er imponerende, og jeg kan ikke rigtig finde superlativer nok omkring det. Det er bare fedt at være her og spille med sådan en kulisse.